Christian Lind. Så kører bussen. Rock så kører bussen. 17-12 i, ja. I tredje sæt. Bussen den kørte ikke alt for godt hele kampen. Den kørte ikke så godt i dag, men selvom jeg spiller knap så godt, så får jeg alligevel hævet mig selv om til at spille bare lidt bedre i tredje sæt. Så ja, det er sådan en typisk første runde kamp. Det var ikke særligt pænt spil, men det kan jo nemt. Det var de mange fremmødte tilskuere, der gjorde det sidste, tror jeg. Ham her, Paul Florian fra Tjekkiet. Du møder ham her i første runde ved Forza Denmark International. Du siger det syver. Hvorfor skulle det blive så svært? Ja, det burde det heller ikke. Jeg vinder først sæt med 11 og har helt styr på det. Og så kan jeg koncentrere mig ikke i anden sæt, og så lige pludselig kommer jeg derud med 3-4 stykker, og så har han pludselig farligt, fordi han kan godt spille, han er ikke helt dårlig. Men min træner, Michael Kjeldsen, og mig, vi får taget lidt i anden sæt, og så er det mere på. Og ja, jeg er klar til i morgen efter den her kamp her. Hvad er det, han driller dig sådan med dig ind i det? Ja, fordi jeg synes ikke, min defensiv var så god. Jeg kan godt lide at presse fra forbanen op til ham, men han fik afgjort den på mig, så det var lidt irriterende. Jeg håber, min defensiv er bedre i morgen og hele weekenden, hvis jeg kommer så langt. Får du defensivt op og kører i morgen? Hvor langt kan det så række det her? Altså, nu har jeg en spændende lodtrækning. Hvis jeg kan vinde den første kamp i morgen, så har jeg min gode træningskammerat, Rune Olsen. Og vi plejer at spille nogle lange kampe. Så det bliver en spændende kamp, og vinder den her, så er Vistenhus. Og det kunne være sjovt at slå ind på forbundet, så det vil jeg gøre altså. Tak skal du have. Held og lykke med det. Velbekomme. Tak.